Hej og velkommen til den lille video af, hvordan man tilmelder sig et arrangement for Ramløse-scenen. Man starter selvfølgelig med at klikke på linket, og man står nu ved det billede, som der er her, som der i det her tilfælde er en videoaften i Sognelænge. Her skal man tilmelde sig. Man kigger herover på den her side af tilmeldingen, så hvis du allerede er medlem, det står markeret her, hvis du allerede er medlem, så indtaster man sin e-mailadresse, sit mobilnummer og så den kode, man nu har. Hvis man har glemt det, vælger man at trykke glemt adgangskode, indtaster sin e-mailadresse eller mobilnummer og trykker send, så får man tilsendt en ny kode, og man kan så logge sig på og tilmelde sig arrangementet. Men lad os prøve at tage den herfra, hvor det er, at man siger, at man er et nyt medlem. Det er den her side herover, så nu prøver vi at udfylde den. Hvorfor der er så mange informationer på selve siden herover, det er fordi vi gerne vil have så meget information omkring de medlemsregistreringer, som der er, og vi bruger det her som medlemsregistrering i det her tilfælde som en del af vores medlemskab til foreningen, men når vi også har arrangementer, så prøver vi også at tilmelde os på den her måde her. Så derfor skal man have alle de her ting her. Så derfor tager vi lige og laver en test på en Anders Sand. Nej, det gør vi sådan her. Og han bor på Søstræde nummer 4. Det her, det er jo bare tænkte situationer. Gribskov, og han har et telefonnummer, og nu bruger jeg, det kan jeg ikke bruge mit eget, men vi kan bruge et nummer, der hedder, det er der ikke nogen, der har, tror jeg. Og mobilnummeret, det er sådan der. Her skriver jeg bare lige noget, som jeg ved, jeg kan modtage i den anden ende, når jeg modtager en e-mailadresse. Det her får man registrering, og man er blevet registreret på selve arrangementet. Sådan der, og han er fødselsdag 01, og det var 01, og det var 1970. Så det første år, han var i foreningen. Det er ret vigtigt for os at registrere, hvornår I første gang er medlem af Ramløse-scenen, for vi vil så gerne honorere, når man nu har haft et jubilæum. Så lad os bare sige, den her unge mand her, han startede i 1950, han startede i 1990, det er mere realistisk. Har han allergi? Det er noget, vi prøver at forholde os til i tilfælde af, vi har et arrangement, og der sker et eller andet, så har vi registreret, hvis man nu er allergisk over for bistik, og der nu skulle gå helt galt. Så ja, han er ikke allergisk over for noget som helst. Han har kælderen? Ja, nej, det har han ikke. Jeg accepterer handelsbetingelser. Handelsbetingelserne, det er en kort beskrivelse af, hvad det er, at vi prøver, og hvordan vi driver foreningen, hvordan vi gør tingene. Og det er sådan lidt, hvordan det hele hænger sammen. Nogle standardformalier, kan man sige. Den accepterer vi, og så går vi så herned under. Det kan man ikke se her på den her. Det kan man så nu. Så går vi ned i tilmeld. Nå, angiv køn. Jamen, han var jo en mand på pokker. Det glemte vi. Nu er han så blevet tilmeldt på det her tidspunkt. Nu bliver han så tilmeldt. Nu er man så automatisk tilmeldt, registreret i foreningen og tilmeldt til arrangementet. Og nu er der i det her tilfælde en brugerbetaling. Så går man ind og gerne vil lave brugerbetalingen. Vi har prøvet at få så mange betalings-ID med, så nu tager vi bare ved et dankort. Det er nok mest naturligt. Man indtaster sit nummer heroppe. Jeg vil ikke indtaste noget nu, men det er standard, som det er på alle andre hjemmesider. Og man indtaster det man skal, trykker gennemfør betaling, og så er man rent faktisk tilmeldt til den tur af sølle 60 kroner for et stort arrangement, 2 videofilm og hvad ved jeg. Det var en kort lille forklaring på, hvordan man tilmelder sig en tur, et arrangement, et medlemskab, opretter sig som medlem hos Ramløse-scenen. Det er så simpelt. Rigtig god dag. Hej.